Hvem kan vi lide? Oj. Vi står her med Stefan Preve, Hundesteds anfører, og Jas Osman, den nye nordlige kant. Stefan, hvad glæder du dig mest til, når vi skal møde Frederiksværk her på torsdag? Jeg glæder mig allermest til at møde Frederiksværk, fordi det er lidt specielle kampe. Et lokalderby, det er altid fedt. Der er lidt ekstraordinært over det. Der er lidt mere stemning, der er lidt flere tilskuere. Intensiteten er højt, og der bliver gået til. Og det bliver der helt sikkert også på torsdag. Ja, så sidst så vandt Hundested overraskende 7-2. I og med, at I har en 7-2 sejr i bagagen, tror I, så I kan risikere at undervurdere Frederiksværk her, når de kommer på besøg her til Hundested? Nej, det tror jeg ikke. Vi er godt klar over, at de har fået en masse gode spillere nu her. De har et helt nyt hold, så vi går ikke ud og undervurdere dem. Vi ved godt, at det bliver en svær kamp, og i og med, at vi har overpræsteret måske lidt i sidste kamp, så bliver det endnu sværere for os. Ja, lige her et sidste spørgsmål til begge to. Et bud på kampens resultat, Stefan? Jamen, jeg tror, det bliver en tæt kamp, en rigtig lokal kamp med masser af gang i, og jeg tror, vi hiver en 3-1'er. Ja, så? Ja, klart 5 minutter.